Boom. Sofie og Lars er taget på mission. Kan man blive vild med golf på kun én dag? Undskyld, er det ikke ham der? Jeg skal ind til byen. Går du med? Jamen, det skal vi også. Vi skal bare lige forbi golfklubben. Der kan du bare lige komme med. Okay, det vil jeg gerne. Rasmus, har du nogensinde prøvet at spille golf? Jeg har prøvet det der, hvor man står med en spand, og så fyrer man bare derudad. En driving range? En driving range. Kunne du finde noget af det? Nogle gange. Ja. Ja, det var ikke lige altid, jeg ramte bolden. Det var sjovt. Men, det var sjovt. Det var sjovt. Jeg har faktisk en træner stående over i klubben, der hedder... En træner? En golftræner, der hedder Andreas Hardøk. Jeg fandme lige mødt ham der YouTuber. Du vil lige sige ham. Goddag, min ven. Goddag. Hej, goddag. Rasmus. Her er Andreas. Vi har kommet til at love ham, at han kan lære at spille golf. Nå for søren. Og så var det, vi tænkte... Nu hænger han på dig. Held og lykke. Tak, tak, tak. Vi skal herinde, min ven. Er der noget, man må ikke fjerne øjnene fra bolden? Nej. Ja, bedre. Oj. Boom. Okay, jeg er ikke sikker. Du skal kun slå til sandet. Til sandet. Og så rammer du bare der, hvor du lige har sat kønnet i jorden. Yeah. Så Rasmus. Sådan. Du har haft en hel dag på golfbanen. Ja, det har været dejligt. Så nu står vi her på par 3-banen. Der er sådan lidt mindre bane på, på anlægget her. Fedt. Du vinder, så får du 1000 likes af mig. Ja. Det er lækkert, den der. Tak for spillet. Godt arbejde. Spillet. Tak for spillet. Det var mega undervisning. Vi mødte dig. Den 30. april, der skal jeg selvfølgelig ned i den lokale golfklub. Fordi så skal jeg lige have lidt undervisning. Fordi det er mega afstressende, det er mega dejligt, og jeg tror godt, at jeg kan blive bidt af golf. Gør som Rasmus. Kom forbi til golfens dag den 30. april. Find den nærmeste golfklub på golf.dk.